kan man lave? Ved det? Jeg må fortælle om det hverdag. Jeg starter med at komme hjem fra skole. Aha. Hvad tror I så jeg gør bagefter? Jeg går ud i min trampolin og øver mig hver dag. Hvorfor tror jeg gør det? For det er bare til spammer. Jeg øver mig hver dag. Jeg øver mig hver dag. Ingen kan slå det, for jeg øver mig hver dag. Så vil jeg sige jeg til min fod. Oh yeah. Jeg øver mig hver dag. Aha. Øver som et svag. Jeg øver mig hver dag. Aha. Øver mig i trampolin, hvor jeg laver salto, og jeg lander på benene, og jeg stopper henne jo. Jeg lander også på ryggen, og spiller fodbold derude, og dribler, jeg kommer op på 22. Det er bare så easy, når man har gjort det i lang tid. Ingen kan slå det, for jeg var bare easy. Ingen kan slå min fod og mine dyr, for min kat har tics lige her. Øvelse, det er bare øvelse. Jeg gjorde ikke næst, for det var meningen. Undskyld min prinsesse, det var ikke med vilje. Jeg ville bare vise mit serie, noget som du kunne. Øve sig, det er bare så sjovt. Øve sig, det er bare så hyggeligt. Øve sig, det er bare så sjovt. Øve, det er det eneste jeg gør. Når jeg kommer hjem, går jeg bare derud, hygger mig derude og øver mig derude. Saltoer bedst, så på hænder bedst. Spille derude, det er så fedt. Jeg spiller skak mig selv, men det gør jeg ikke længere. For jeg har en fugl, og som der ser det med mig. Jeg ser film med ham, det er slet ikke normalt. Det er bare så fedt, fordi vi ikke er normale. Øve sig, det er bare så sjovt. Øve sig, det er altid rimelig sjovt. Ingen slår mig, og min fugl, og min prinsesse, som der hedder prinsesse. Øve sig, det er det man gør. Øve sig, det er bare så sjovt. Øve sig, øve sig, det er bare så vildt. Yeah. Så vil jeg gå og bage rundt. Jeg hedder Chris Michael Christensen. Ingen kan slå mig. Det kan godt være, I kan se noget, men det kan jeg. For nu er I blevet venner, og så ved I det. Så nu vil jeg gå tilbage til normale view. Skynde mig, det er det jeg gør. Skynde mig, det er alt jeg ved. Jeg skynder mig ved det, for det er så hyggeligt. Så nu vil jeg sige tak, fordi I så den her video.